Området her omkring Lodbjerg Fyr er for mig et særligt sted i Nationalpark Thy. Det var herfra, vi startede med at sende Nationalpark TV i 2010. Der er mange, der har et særligt sted i Nationalparken. Ingrid Agerholm, Ditte Svendsen og Lars Torild sidder som bestyrelsesmedlemmer i Nationalparkens bestyrelse. Og de vil vise os deres skønneste sted. Vi begynder med at tage vandrestaven i hånden og gå ud på Klitheden. Jeg er helt overbevist om, at der er mange mennesker, der kommer til at føle en stolthed over deres egen, som de ikke følte før, fordi de kun hørte om rådne bananer og udkanter, og jeg skal komme efter dig. Nu kan de pludselig se, at det her, det er jo noget unikt, og det er helt fantastisk. Folk kommer valgfartende for at se det. Og nu kommer thyboerne også. De har fået øje for det. Ingrid Agerholm kom til Thy for 45 år siden. I dag sidder hun i Nationalparkens bestyrelse for Friluftsrådet. Og hun kunne ikke forestille sig at bo et sted uden de åbne vidder. Ingrid Agerholm vil vise os et af de steder i Nationalparken, som hun holder særlig meget af. Det er Gråkær Sande. Den klittop, der er der, den skal vi over på, fordi der er en fantastisk fin udsigt over reservatet. Man kan faktisk også se til havet, tror jeg, næsten. Og samtidig er man jo heldig at se dyr og fugle og sådan noget. Traner for eksempel. Så der skal vi over og sidde og drikke vores kaffe, tænker jeg. Hvad er det for en belønning, man får, når man kommer herop på klitten herude ved Gråkær Sande? Det kan du jo se. Det er værd at sjoske igennem kær og op ad bakker og sådan noget, for at få den her udsigt. Vi kan jo se, i hvert fald når vi rejser sig op, så kan vi se havet. Ellers så kan vi jo se en masse af de fine søer herude. Det er jo nogle meget specielle søer, vi har i Nationalparken. Meget rene. Ja, for hvad er det for Gråkær Sande? Hvad er det for et sted? Ja, det er et sted, hvor der er kær, som navnet siger. Og en sande, det er jo en klit, og den sidder vi på her. Og den er jo lavet for mange, mange år siden. Og så er der kæret, hvor der, hvis man er heldig, så kan man jo se både. Vi har lige set krondyr, og man kan også se traner, og der fløj lige på ænder forbi, og vi har også set musvåger i dag, så det har været godt. Så føler man virkelig, at man er ude i en ødemark, og det er jo helt specielt. Også fordi man ikke regner med, at vi har sådan en i Danmark, men det har vi jo. Heldigvis. Det er et privilegium at bare lige kunne tage herud, selvom man så skal gå igennem sump og op ad bakke. Vi kan jo stort set ikke hverken høre biler eller se huse og mennesker nogen steder. Det er den der fred og ro, man føler. Det er meget afstressende, synes jeg. Og man kommer jo til at holde af sådan et landskab, så forestiller jeg mig også, at man får lyst til at passe på det. Så at få folk ud sådan nogle tilsvarende steder, så de får et tilhørsforhold, det mener jeg er vigtigt. Fordi så har de forståelse for, at det er noget, vi skal passe på. Ellers så bliver det ødelagt. Du har jo sådan, at du gerne skal herud mindst 1 gang om året. Nej, det er jo bedst. Og jeg plejer at være herude hen på sommeren. Vi må jo kun færdes her. Eller vi må rettere sagt, må vi ikke færdes her i yngleperioden. Det er fra 1. april til 15. juli. Så derefter, så plejer jeg at tage en tur herud. Samtidig er det heldigt, at der er kantarel og bær. Ellers er det altid pragtfuldt bare at være herude. Du kommer jo oprindeligt fra det østjyske og er kommet her til Thy for 45 år siden. Har du også selv oplevet den der ændring, at vi har også ændret vores holdning til naturen? Jamen altså, jeg var jo skræmt, da jeg så det her. Jeg kørte ud på kystvejen og så det der store øde landskab. Jeg synes virkelig, det var uhyggeligt og noget farligt, faretruende. Men altså, nu kan jeg jo ikke få nok af det. Så det var virkelig, man skulle lige lære det og læse det og se, hvor fantastisk det er. Så jo, jeg har også oplevet en forandring. For mig, der var det, når man gik i skoven, så var det jo en bøgeskov. Og så stillede de an med alle deres klitplantager her. Så det var meget anderledes at opleve, men ja, nu er jeg hugt på det må jeg sige. Man skal ud i den, og det skal være i doser, som folk kan kapere. Og det for mig at se, har det meget at sige, at dels man lærer det som lille, men også det, at man trygt kan gå rundt
Og det vil sige, at der skal være gode afmærkede stier. Der er mange, der ikke tør gå ud i skoven og ud, hvis ikke der er stier, fordi de er bange for at blive væk, rent udsagt. Og det er der også en begrundet frygt herude. Det er jo voldsomt. Jamen, altså, vi skal starte med børnene. Det er der ingen tvivl om for mig. Og jeg synes, det er så dejligt, at der har været sådan en nationalparkdag, hvor det var over ved Nordsø sidste år. Der var nogle skoleklasser på besøg, og de prøvede lidt af, det var både museet og Naturstyrelsen og nogle andre organisationer, der havde lavet nogle aktiviteter for børn, så de var ude i det og lærte nogle ting. De havde en fed dag. Sådan noget er med til at hjælpe på vej. Så tager de måske deres forældre med næste søndag eller et eller andet. Og det er også godt, at man får skolerne engageret i det, og det altså ud over de der, så børnehaverne har også været på tur, og Thisted Gymnasium har også haft nogle elever ude, og man kan godt lære matematik på en eller anden sær måde, når man går ud, hvis man skal måle et eller andet op og beregne noget, så kan man tage undervisningen ud, og det er noget af det, man vil gøre rigtig meget ud af i Nationalparken. Man er ved at udarbejde nogle retningslinjer. Jeg tror, det hedder klasseværelset i Nationalparken, eller noget i den retning. Jeg kan ikke lige huske det. Men i hvert fald er det nogle forskellige formidlere, der arbejder sammen om at få lavet sådan noget undervisningsmateriale, så man kan lære historie og fysik og hvad som helst ude i naturen. Man lærer jo godt med kroppen, men man skal jo ikke kun lære med hovedet. Og så det der gør, at der er nogle børn, der måske har svært ved at kapere noget teori, at de får noget ind ved at gøre det. Altså det princip, som spejderne havde, der hedder learning by doing, den flytter de ud. Og det tror jeg på at give dem en forståelse for naturen. Og så er det næste jo, at de nok vil hjælpe med at passe på den. Og måske kommer de hjem igen, når de har taget deres uddannelse. Man kan jo drømme om det, så vi ikke bliver så affolket. Ja, for er det din erfaring, at også hvis man ligesom tager børnene med ud i det, og de får det ligesom ind med modermælken, at så er det noget, de bærer med sig også ind i voksenlivet? Ja, det sidder i dem, og de holder af området. Og de vender tilbage, i hvert fald på ferie. Og de taler godt om det. Og nogle af dem vil så også kunne se, at der ligger mulighed for at skabe sig en tilværelse, når man bor sådan et lækkert sted. Ja, for hvad betyder naturen for dig? Det der med at komme herud og sidde og kigge ud over det? Det er et fristed, hvor man kan slippe alle bekymringer, og så føler man sig også lidt lille, fordi det her er så storslået, så er det nok ikke så slemt, at man går og bøvler med til daglig. Og det tror jeg, der er mange mennesker har glæde af, hvis de lærer det. Og der er det godt at lære det for barnsben jo. Så. Inger, du har jo også været aktiv spejder i rigtig mange år. Hvordan har det påvirket dig og dit forhold til naturen? Jamen, der har jeg jo lært, hvor vigtigt det er for børn at komme ud i naturen. Prøve at ligge ude og overnatte. Det er jo grænseoverskridende for mange. Og så lærer man at klare sig og finde ud af, hvor lidt der egentlig skal til, for at man har det godt. Det bliver meget sådan kogt ned til, at man skal have noget at spise, og man skal have et sted at sove, og så skal man holde sig tør, varm og mæt. Det er det drejer sig om. Og det lærer man rigtig meget af. Og så er der jo sådan mere materielle ting, der ikke spiller så stor en rolle måske. Kan Nationalparken også være med til at styrke det der med, at vi får flere ud og overnat herude, og ligesom prøve at mærke, hvordan det er herude? Ja, vi er faktisk i fuld sving, fordi spejderne i Thy har ønsket sig en overnatningsplads med en stor shelter, hvor der er plads til en hel gruppe. Altså vi siger sådan noget som 35 personer kan bo der. Og det er vi i fuld sving med, og Nationalparken har sat nogle penge af på budgettet, og Naturstyrelsen giver en grund med vand. Og det er den gamle Nebelgård-tomt, der ligger i nærheden af Nordsø. Og det er jo tæt på en hel masse forskellige mountainbike-stier og vandrestier og orienteringsruter, og så er der den dejlige sø at bade i, så det er jo bare super. Det er lige der i Nationalparken.
Rigtig mange oplever nationalparken fra Kystvejen, når de kører på rute 181 fra Agger til Hanstholm. Vi skal ud på Kystvejen sammen med erhvervsmanden Lars Toril på en diset og tåget forårsdag. Jeg har faktisk peget lidt på den her kystvej, der går hele vejen fra Hanstholm og jo hele vejen ned langs kysten ned mod Agger. Og som er en tur, jeg tager efterhånden rigtig tit, efter at vi har fået en base i den bestyrelse, jeg sidder i her i Hanstholm. Så ynder jeg meget at tage turen ud omkring nationalparken, i stedet for at bare tage den store hovedvej direkte til Hanstholm. Og hvad er det, man oplever, når man kører på Kystvejen? Det er jo i virkeligheden for mig en meget stor palette af det, vi ser i Thy, fordi du får jo både hele plantagedelen, du får fat i de her næsten månelandskaber af klitområder, som man jo ikke finder andre steder. Og så har du samtidig hele udsigten over havet, og du kan se fiskebådene og de store fragtskibe, der sejler. Så jeg synes, man får utrolig mange indtryk, både af natur og al den aktivitet, der i virkeligheden foregår lige rundt omkring os. Så hvad er det leder tankerne hen på, når man sådan kører derud af i det her øde, vilde landskab? Jamen, for mig, som jo er gammel østjyde, så er det jo en enorm kontrast og en stor oplevelse. Altså dybest set bare at komme ud og opleve også de mange forskellige vejrlige, der er med fra storm og til sol. Det er jo nogle forskellige oplevelser eneste gang, man tager turen. Jamen, du får nogle naturoplevelser her, som man ikke får andre steder. Du får de der oplevelser af også at kunne komme ud i nogle landskaber, der både er meget særegne, men også altså, vilde og nogle gange næsten skræmmende. Altså, indimellem kan man have den der følelse af, at man er fuldstændig alene i verden, ikke? Og ret beset, at nu håber man et eller andet sted, at man kan huske, hvor man kom fra, ikke? Fordi du kan jo blive væk herude. Nu er vi kommet her ned på Kystvejen, og du har kørt den her strækning i rigtig mange år. Er det ændret i, hvad det er, man oplever på den her tur? Jamen, det væsentligste ændring, jeg synes, man oplever, det er jo rent faktisk med stor glæde at kunne konstatere, at der er mange flere af de folk, man møder, som man kan se er her for at opleve nationalparken. Folk, der enten er på vandreture, eller løbeture, eller cykelture, og man kan se, at de er på vej ud for at skabe en oplevelse, se hvad det er, der foregår inde i parken. Og hvad betyder det, at vi simpelthen har en vej igennem et af kerneområderne i nationalparken? Jamen, det er jo afgørende, for man kan sige, at det er jo på en måde lidt uschammerende, at midt igennem naturen, der skærer vi sådan en vej. Men hvis ikke vi har vejen, hvis ikke vi har den forbindelse ud i området, så er det svært at få folk til at komme derhen. Altså den der infrastruktur, den er bare vigtig for at få folk tæt nok på til, at vi kan komme i gang med at vise dem det egentlig handler om. Du sidder i Nationalparkens bestyrelse for Thy Erhvervsforum, som skal hjælpe virksomheder i Thy. Hvilken rolle spiller Nationalparken for Thy? Jamen, Nationalparken er meget vigtig. Det er et brand, kan man sige. Det er en værdi, vi kan bruge som et eksempel på, hvad er det for nogle værdier, vi har heroppe. Det fortæller noget om vores egen. Det fortæller noget om faktisk, hvad det er, vi står for. Og det er både, når vi bruger det direkte aktivt i forhold til turisme og alle de tilknyttede erhverv, der ligger der. Men også når vi for eksempel snakker om at være en førende klimakommune. Jamen, hvad er det for noget klima, vi snakker om? Det er ikke bare bølgeenergi og vindenergi, men det er rent faktisk også det at have en natur, som vi tager vare på og som vi værdsætter. Det kendetegner rigtig meget af det erhverv, vi har heroppe, og på den måde bliver Nationalparken både direkte og indirekte et aktiv for erhvervsudviklingen. Så hvad håber du, mange af dem, som på lige fod med dig tager turen op langs vestkysten og kører på rute 181, hvad håber du, at de vil gøre? Jamen, jeg håber, de gør lidt ligesom jeg selv, at de måske også får øje på nogle af de muligheder, der ligger i området, men egentlig også bare får inspirationen til at så få parkeret bilen, og så måske træde de der 30 skridt ud og finde en af de spændende stier og begive sig lidt ind i området, fordi det er jo meget fint at betragte det hele udefra, men det er også rigtig sjovt, hvis man så kommer lidt væk fra Alfarvej og prøver at gå lidt på opdagelse ind i nogle af de helt specielle områder, som er i parken. Nu er vi gået ud i et af kerneområderne i Nationalparken. Prøv lige at fortælle, hvad det er for et sted, vi står.
Jamen, nu er vi jo sådan kommet ind i, jeg siger, det så må være hjertet altså lidt af reservatet herinde. Og hvor jeg synes, man virkelig får indtryk af den her helt vilde, specielle natur, vi har i Nationalparken. Og det er jo absolut en af perlerne i Nationalpark Thy, nemlig Hanstholm Vildtreservat. Og herinde er der områder, som er beskyttet hele året. Hvordan sikrer vi, at vi samtidig kan få folk ud og opleve det, og så beskytter det, som er så specielt? Det er jo noget af det, der efter min mening er rigtig både smart og godt tænkt ved også at lave nationalpark i sådan et sted som Thy, fordi vi har jo plads til det. Når man kigger ud over de her områder, man kan se, hvor enormt store vidder vi rent faktisk snakker om. Så det her er jo ikke et spørgsmål om et enten eller. Det er jo masser af plads til, at man kan tænke både og. Så vi har jo de her områder, hvor vi har mulighed for, at naturen får lov at leve sit eget liv på sine egne præmisser, uden at vi behøver at blande os i det som mennesker. Og det er jo ikke anderledes, end at vi er jo altså ikke andet nogle få 100 meter væk fra kystvejen. Så herfra, der er det så naturen, der får lov at råde, og så lige lidt her og længere op af grusstierne her, der kan vi så komme til og fra på vores moderne faconer, som vi nu synes, det er fint at gøre som mennesker. Men vi kan jo trives med det, og vi kan få lov at komme tæt på og sagtens få oplevelsen af, hvad det egentlig er for en natur, vi har heroppe. Klitplantagerne er en del af Nationalpark Thy. Nu skal vi ind i Vildsbøl Klitplantage. Her fortæller træerne en historie, der går 100 år tilbage i tiden. Ditte Svendsen vil gerne vise os Bogen Jespersens frimærkekultur. For det første så er der rigtig mange folk, som tror, at alle klitplantager det er noget, der er krat og 5 meter højt. Og når de så kommer hertil, så siger de, wow, findes det her også i Thy? Det kommer fuldstændig bag på dem. Ditte Svendsen er født og opvokset i Thy. Hun er uddannet forskandidat, og i 1995 kom hun til Thy Statsskovdistrikt som den første kvindelige skovrider. Ditte Svendsen var med helt fra starten i etableringen af Danmarks første nationalpark. I dag sidder hun i bestyrelsen for Nationalpark Thy som repræsentant for Naturstyrelsen. Klithederne og klitplantagerne er en del af hendes arbejde. Men også i fritiden holder hun af at gå en tur i naturen. Frimærkekulturen i Vildsbøl Klitplantage er for Ditte Svendsen et helt særligt sted i Nationalpark Thy. Hvad er det for et træ, vi står ved her? Det her, det er en almindelig ædelgran. Og det er et træ, der er plantet her i år 1900. Og det er plantet på det her helt særlige sted af Bogen Jespersen, som var den første overklitfod på Thy Skovdistrikt. Naturstyrelsen Thy, hvad vi nu har heddet gennem årene. Og det er plantet som led i et stort træersforsøg, helt tilbage, da man startede etableringen af Vildsbøl Klitplantage. Og hvordan så her ud, dengang den her ædelgran den blev plantet? Jamen, man skal forestille sig et sanddækket landskab. Her havde jo ligget en såkaldt adelig sædegård ved navn Nebel, og Nebels jorder de var blevet ødelagt af sandflugt, og man havde flyttet Nebelgård østpå. Så skulle man jo bruge den her jord til et eller andet, og Klitvæsenet har købt jorden og startede tilplantningen. De allerførste dele af plantagen her er fra 1893, og faktisk i 1892 kom overklitfoden Rode Jespersen hertil og fik bygget Skovridergården Søholt, hvor vi jo holder til i dag. Og det her var så et projekt, han stod for. Og hvad vidste man om ædelgran og plante dem i et sandet landskab? Jamen, det er jo en træart, som kræver relativt god jord, og så vil den rigtig gerne have meget nedbør. Og man vidste i hvert fald så meget, at under sandlaget, der var noget frodig morænejord. Og der er jo heller ikke ret langt ned til undergrunden her, ned til kridtet. Og det vil sige, da man startede træplantningsforsøget her, så startede man ikke med bjergfyr og fransk bjergfyr, ligesom man har gjort andre steder. Man vidste godt, at her kunne man plante almindelige skovtræarter og forvente, at de havde en fremtid her, kan man sige. Ja, for hvor kommer ædelgranen fra? Jamen, ædelgranen kommer fra de midteuropæiske bjergeområder, fra Karpaterne, fra Apenninerne. Og
er indført til Danmark. Men i modsætning til visse andre indførte træarter, så er vi rigtig glade for den almindelige ædelgran her i skovbruget. Og det er vi, fordi den bliver gammel, som man kan se her. Den bliver ikke så let angrebet af svampe og biller og andre kalamiteter. Og så kan den noget, som er rigtig, rigtig vigtigt i det naturnære skovbrug. Den kan selvforynge sig. Og hvis vi kigger her bagved, så vil vi faktisk kunne se, at her er lidt opvækst af almindelig ædelgran. Uanset årstiden, så er det altid fantastisk at komme herind, fordi her er så frodigt. Der er altid fuglesang, stort set. Og så er der en helt anden atmosfære, fordi der er tæt bevokset, og der er som regel lag herinde. Og man oplever virkelig skoven, kan man sige, ind under huden her. Og med skovbrug som sådan dit fag, hvad er det så for nogle særlige ting, man lægger mærke til, når du går herinde? Jamen, det jeg synes, der er fascinerende, det er jo, at vi har de store træer for det første. Og de er jo langt over den alder, kan man sige, hvor vi vil have brugt dem hugstmæssigt i skovbruget. Men det, at der er helt gamle træer, der begynder så småt at gå i forfald, der er noget, der er fældet af stormen, der er mellemaldrende træ, der er helt ung træ, og man har hele cyklusen, kan man sige, på et sted. Mange forskellige træarter, mange forskellige aldre, mange forskellige højder. Og det er det, der gør det her sted unikt. Og så fornemmer man jo frodigheden, ikke? Der er jo ikke et sted, hvor der ikke er grønt herinde, fordi der er gode vækstforhold for stort set alle. Så skovbunden, den vrimler jo også af liv med alt fra mosser og bregner til urter her. Så når du skal tage folk med hen i skoven og gerne tage dem herud, hvorfor gør du det? Jamen det gør jeg af flere grunde. For det første så er der rigtig mange folk, som tror, at alle klitplantager, det er noget, der er krat og 5 meter højt. Og når de så kommer hertil, så siger de, wow, findes det her også i Thy? Det kommer fuldstændig bag på dem. En anden grund til, at jeg rigtig godt kan lide at tage herhen, det er, fordi at hvis vi går bare 200 meter herfra, så kommer vi faktisk ned på den hævede havbund, hvor vi har de der kummerlige vækstforhold, kan man sige. Så kontrasten er rigtig, rigtig stor her inden for ganske få 100 meter. Hvem var Bogen Jespersen? Jamen, Bogen Jespersen, han var overklitfodet i klitvæsenet, og han kom hertil fra København og havde faktisk 2 uddannelser bag sig. Han var uddannet forskerkandidat, og så var han uddannet landinspektør. Og han fik altså til opgave at skulle etablere klitplantagerne i Thy sammen med sin stab af folk. Og området bliver i dag kaldt frimærkekultur, og det har en helt særlig forklaring. Ja, og der er det med landinspektøren kommer ind, og jeg har faktisk gået med det her lille kort på turen, fordi jeg vil vise et eksempel på, hvad sådan en landinspektør kunne finde på. Fordi her har vi de Bogen Jespersenske frimærkekulturer, og de dækker 27 hektar her i den midterste del af Vilsbøl Plantage. Og det er jo et forsøgsområde, og der er plantet i felter, der er 20 gange 20 meter, og dem er der så 701 af. Og de sorte felter, det er sådan gran, primært sorte også, de skraverede, og så de lyse er langt hen ad vejen løvtræarter. Hvad var ideen med at plante det i ene små firkanter? Jamen det var jo fordi, man vil se, hvordan de forskellige træarter de trives på bunden her, og hvordan deres indbyrdes forhold var. Og noget af det, som man relativt hurtigt har fundet ud af, det var jo, at der var nogle af de her træarter, de kunne ikke klare mosten, så at sige. De faldt ud relativt hurtigt. Sådan en som sitkagrænden, som vi jo bruger meget også i dag, jamen den faldt ud allerede i slutningen af 40'erne og starten af 50'erne, fordi den blev angrebet af forskellige insekter. Og det har så betydet, at man har måttet erstatte sitkagrænden med andre træarter her. Så den ser vi ikke i dag. Men det har jo givet os en rigtig god lære, og det er, at hvis vi vil have vedvarende skovbrug over mange år, og vi vil have træer, der kan blive gamle, så skal vi ikke anvende sitkagrænden. Og det er vi så faktisk også stort set stoppet med. Og det felt, vi står her, hvad er det for det? Jamen her er vi jo i et bøgefelt, og vi er kommet lidt østpå, og vi nærmer os spadepladsen hernede ved Nordsø, og har fantastisk gode dyrkningsforhold her, og også lidt bedre lagforhold, og det kvitterer løvtræerne jo for her, så vi har jo rigtig, rigtig dejlig løvskov her ned mod badepladsen. Så hvordan er det at kunne stå i sådan en flot bøgeskov her i Thy og i Nationalparken?
Jamen, det er selvfølgelig rigtig, rigtig fint, at vi også har den på menuen. Og vi vil jo faktisk rigtig gerne bruge bøgen, også fremadrettet, fordi den trives faktisk rigtig godt, når vi kommer til lidt beskyttede lokaliteter og kommer også hen, hvor jordbunden er bedre. Så vi planter også en hel del bøg i dag. Ditte, du sidder som Naturstyrelsens repræsentant i Nationalparkens bestyrelse. Hvorfor er de her Bruun Jespersenske frimærkekultur, hvorfor er de et særligt sted for dig? Jamen, de er jo på grund af historien, kan man sige. Og så er det jo også sådan, at i forbindelse med udpegningen af Nationalparken, der har vi jo også drøftet rigtig meget klitplantagernes rolle. Og der er det jo sådan, at klitplantagerne er en af de naturtyper, der udgør udpegningsgrundlaget. Og der har vi jo en kæmpe stor opgave, og det vi faktisk gerne vil, det er, at vi vil gerne skabe noget skov, ligesom det, vi har set her i dag i de Bruun Jespersens frimærkekultur. Vi vil gerne skabe noget skov med noget løvtræ i. Vi vil gerne skabe noget skov, der kan blive ved med at dække skovbunden, hvor vi ikke skal lave de her renafdrifter, vi har gjort i mange år. Og så vil vi jo rigtig gerne have mange danske arter med ind, og det ser vi jo også her i dag. Vi kan se her, hvordan ær og bøg og og ask myldrer op af jorden. Og det er helt klart en målsætning i Nationalparken, en langsigtet målsætning selvfølgelig, at vi skal have nogle klitplantager med et højere naturindhold og med flere danske løvtræarter og flere danske buske. Ja, for hvad er det for en oplevelse, I gerne vil have, at det skal være i fremtiden at gå i klitplantagerne? Jamen, vi vil jo rigtig gerne have, at man får en god og varieret oplevelse. Folk vil stadigvæk rigtig gerne færdes i klitplantagerne, fordi her er læ. Betyder rigtig meget i Thy. Altså klitheder er jo flotte, og de er noget helt særligt. Men skovene, det er der folk gerne vil færdes. Det er der, man får de gode oplevelser med vildtet, for eksempel. Det er her, man kommer og går en tur og cykler en tur. Det er her, vi har størstedelen af friluftslivet. Og vi vil gerne give en rigtig god ramme for friluftslivet, også fremadrettet. Og derudover så vil vi jo gerne, at vi får nogle skove med en højere biodiversitet. Og det er en af grundene til, at vi gerne vil have mere løvtræ, flere danske arter. Så vi får nogle flere insekter, vi får nogle flere fugle, og på den måde også får nogle rigere oplevelser, når vi færdes herude. Se flere særlige steder i Nationalpark Thy her på Nationalpark TV. Vi ses.